Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag, der laver vi en infovideo. Og vi har Oliver med i dag, så ja. Selvfølgelig, fordi jeg er også med på kanalen nu. Ja, det er du jo. Du var ikke optaget så meget, men det er nok lige meget. Det begynder vi snart. Og i den her... Ja, vi skruer lidt ned, fordi jeg savner de er meget høje faktisk. Grunden til at jeg ikke har lagt nogle videoer, det er fordi jeg har været træt af sidst. Og vi... Jeg har kortet mig selv og sådan noget. Men Oliver, vi skal begynde at snakke lidt om, hvad vi har i tankerne at lave. Fordi vi tænker nemlig på, at vi skal lave en julekalender til jer. Sådan, I bliver rigtig glade. Ja, skal I sige alle. Ja, en hver dag. Det bliver rimelig hårdt arbejde for os, men vi håber, I godt kunne lide det. Kan lide. Eller, det bliver i hvert fald lidt hårdt for os. Vi kan til at gøre os rigtig umage på det, og ja, vi ved ikke om, vi skal lige have... Og så har vi også begyndt at bygge lidt på en ny server. En server. Det er i hvert fald... Vi laver en video om det på et senere tidspunkt, hvor vi laver IP og sådan noget i, fordi den er ikke helt færdig. Hvor vi viser, hvor vi sætter IP'en i... i beskrivelsen. Det... Beskrivelsen, ja. Ja. Så ja. Vi håber, I godt kunne lide den her video. Det var en lille infovideo, ikke så meget. Men ja. Subscribe. Hvis I har spørgsmål over, hvorfor vi ikke har lavet videoer, så ved I hvorfor. Ja, og hvis I har spørgsmål, skriv ned i beskrivelsen. Så ja, vi håber, I kunne lide den her video. Beskrivelsen med kommentarfeltet. Ja, beskrivelsen af kommentarfeltet. Vi håber, I kunne lide den her video. Subscribe, like og share. Ha' en god dag, folkens. Farvel.